Jamen Lisbeth, du er forsker her i SIK. Kunne du fortælle lidt om det, og hvordan din sammenhæng er så med i forhold til sygeplejerskeuddannelsen og stedet her? Ja. Altså, jeg sidder i en kombinationsstilling mellem Aarhus Universitet og Hospitalsklinikken Horsens, hvor en dag om ugen er på afdelingen for sygeplejevidenskab, og 4 dage om ugen er her på Hospitalsklinikken Horsens. Og vi er meget interesseret i sygeplejeuddannelsen. Vi har en mangeårig tradition for engagement i det. Og det er vi dels, fordi det er vores kommende ansat. Og vi vil også gerne undervejs være med til at præge og udvikle lidt. Vi vil også gerne selv præges lidt af de spørgsmål, som de unge, nye kommende sygeplejersker stiller. Fordi de har tit en anden vinkel på at stille spørgsmål, så det kan være meget inspirerende for os. Og planlagt har jeg i hvert fald 2 gange, jeg møder dem. Jeg møder undervejs 2 gange om året til videnskabelige møder, hvor vi har aftalt, at jeg selv eller en af vores PhD-studerende kommer på VIA og fortæller om igangværende forskning, projekter. Men så må jeg også godt forestille sig, at der var opgaver, de løste, som var i berøring med mit forskningsfelt eller en af vores PhD-studerendes forskningsfelt. Mit forskningsfelt handler jo om patientoplevet overgangen. Det er jo ret bredt, og der kunne være mange små og større projekter undervejs i sygeplejeuddannelsen, der kunne arbejdes med det. Og det vil jeg finde meget interessant, at der var sygeplejestuderende, der kiggede på praksis på den måde der. Man kan også forestille sig det endelige bachelorprojekt, at det tog udgangspunkt i noget af den forskning, vi har her. Fordi det må godt have berøring med forsknings- og udviklingsdelen inden for sygepleje. Men det skal jo også være i mindre ramme, så man kan magte det. Og der kan det være rart at komme ind og måske få anden del i noget empiri, eller det kan være rart at få lov at komme ind i et projekt, der allerede er etableret. Så jeg ser egentlig kun det i fantasien, og så en vis faglighed, der sætter grænserne for det samarbejde. For det vil jo være et samarbejde mellem os her, og så jer på VIA, der kan være med til at bane vejen frem for de studerendes engagement inden for forsknings- og udviklingsarbejde. Ja. Nu er der lige en nyetableret et nyt simulations- og innovationscenter her på Horsens Sygehus. Og her er det jo meningen, at du også skal have kontor og have din forskningsenhed her. Kan du prøve at sige lidt om det også? Altså, det er noget, vi ser meget frem til. Jeg ser så i hvert fald 2 perspektiver i det. Det første er, at vi ovenpå her får en tværfaglig forskningsenhed, hvor vi samler vores PhD-studerende, og vi samler også den samlede lektor af adjunkt vejledningskapacitet, der er her i huset, op ovenpå. Ja. Og det gør det jo muligt at få en berøringsflade med alle dem, der har deres daglige gang her i studietaget. Ja. Altså, vi har en chance for at blive kendte ansigter. Vi har en chance for at blive kontaktet og selv have uformelle samtaler. Vi har fælles kaffestue, og det giver nogle muligheder, som måske ikke lige fra første dag udvikler sig, men som vi kan dyrke efterhånden. Ja. Så jeg synes jo, det er fantastisk, at Hospitalsenheden Horsens har fået den her mulighed for i samarbejde med VIA at have et udviklings- og uddannelses- og forskningshus, for det er jo faktisk det, vi har. Ja. Så mens at der bliver øvet i grundlæggende sygepleje i studietagen, så bliver der forsket i øvrige etagen, kan man sige. Ja, både i den grundlæggende og i den komplekse sygepleje. Ja. Fordi der er jo ikke noget, der er for grundlæggende for os til at tage os af. Altså, vi har jo emner helt fra den patient, som døjer med at komme ud af sin seng på grund af åndenød, til den, der gerne vil kunne vaske sig selv, eller hvor det er smerteproblematikker og en række andre felt. Men der kan man gå på vores hjemmeside også og se lidt om, hvad vi rent faktisk forsker i. Det kan jeg jo kun anbefale. Ja, det vil vi gøre. Ja. Tak skal du have, Lisa.